alle byens iværksættere, de har rykket deres kontor ned på Dok 1, for ligesom at inspirere hinanden og have det her netværk sammen. Det er bare det er sjovt at komme ud i en anden setting og sidde hernede. Vi ønsker jo at skabe de bedste rammer. Vi ønsker jo at åbne iværksætternes netværk så meget som muligt, og der er det her bare en løftestart. Jeg hedder Jakob Sundergaard og er programleder for Studenter Væksthus Aarhus. Iværksætterfestivalen er en årlig begivenhed, hvor Studenter Væksthus Aarhus og Dok 1 er gået sammen om og lave en endags event, hvor byens iværksætter, som normalt sidder forankret ude i alle mulige miljøer, alle mulige hubs, alle mulige labs, at de mødes. Jeg hedder Julie, og mit firma hedder Et Al, og vi er et lille konsulenthus, som laver digitale IT-løsninger, hvor vi har fokus på brugervenligheden. Vi ansætter kun studerende fra Aarhus Universitet stort set til at sidde og hjælpe vores kunder med at skabe de her gode brugeroplevelser på deres digitale platform. Men det er meget lærerigt, fordi man hele tiden kan bruge alt, hvad man lærer på studierne i praksis. Så man formår hele tiden at jonglere mellem at læse ny viden og så sætte det i praksis. Jamen, der er 42 startups på matriklen her, og de 10 af dem kommer fra Studenter Væksthus Aarhus. Jeg hedder Morten Bisbo, og jeg kommer fra Brand by Hand. Vi laver hjemmesider og webshops og tager os også af hackersager. Lige nu sidder vi oppe på Studenter Væksthuset og er på vej ud faktisk til vores eget kontor. Vi er oppe at være 7 medarbejdere nu. Jeg har netop afsluttet Candy IT på informationsvidenskab på Aarhus Universitet. Så det er bare fedt at møde nogle andre virksomheder og høre, hvad de laver. Nu har vi lige fået en ny samarbejdspartner her, lige inden jeg kom ned til dig. Det er også noget, man kan få ud af dagen. Aarhus Universitet som institution rummer mange udbud for studerende, som vil være iværksætter. Og vi er ikke det eneste, det er vigtigt at sige. Iværksætteri er meget mere end tørre møder og lange aftener og 80 timer om ugen. Det er altså også ud at møde mennesker, det er ud at skabe relationer, og det er ud at lave nogle forretninger, som opstår kreativt pludseligt. Og så det er et helt andet kapitel i byen, end det at tage til rusfest og lignende.